Dag, fedt. Jeg vil gerne fortælle om princippet i gensplejsning. Og det er, at man har gensplejset siden 1980'erne. Og man gensplejser ved at tage et gen fra for eksempel en enkelt plante, hvor man så overfører det gen, man gerne vil have over til en anden plante. Og så ændrer man så dens DNA. Og for at overføre gen, så bruger man en såkaldt vektor. Goddag, Britta. Mit navn er Sebastian, og jeg vil så fortælle om kopi-DNA-metoden. For at fremstille en donorcelle, så bruger man så kopi-DNA-metoden, som foregår ved, at man får cellen til at sende et signal om, at det skal sende et bestemt enzym, der sender en proces i gang, der producerer et stort antal mRNA-kopier af genet. Den proces stopper man på et tidspunkt, hvor man kan fange det ønskede gen. Derefter bruger man et enzym til at oversætte RNA'et til DNA. Og derefter kan man fremstille et kunstigt gen, som man kalder et copy-DNA-molekyle. Ja. Hej Britta, det er René nu, tror jeg. Ja. Og så figur 217, det beskriver, hvordan man åbner plasmiden. Som musen gerne skal komme ned på den tidspunkt. Du skal trykke på det. Hold musen ind. Hold kæft. Hold kæft. Du skal holde musen. Og det gør man for at placere donorcellen ind i værtscellen. Og så bruger man et restriktionsenzym, som hedder ECORI, og der spejser man plasmiden sammen med ligasen. Dag, Britta. Chris her. Ja, jeg skal så snakke om sortering ved hjælp af markørgener. Figur 218, den beskriver, hvordan man høster nye gener. Ved at man poder plasmiden, der er splejset med en donorcelle, ned i en petriskål med næringsagar, uden argin, som man derefter indsætter i et varmeskab, hvor de celler med plasmidet burde udvikle sig, hvorimod de uden plasmidet dør. Hej Britta. Ja, figur 219. Det er så Lasse. Det er så Lasse her, ja, det er det da. Det er en oversigt med gæringsprocessen, og man starter med at frystørre celler, der dyrkes steril på agaren, og de celler omformer man i en podetank. Derinde vil de blive omrørt, hvor de ledes videre til en produktionstank, hvor de bliver reguleret med henhold til temperatur, pH-værdi, iltindhold og tryk. Imens det sker, bliver de altså omrørt. Cellerne bliver fodret med steril næringsvæske. Og det var så det.